Lørdag morgen klokken 20:06. På i orden. Wup wup, turnering i dag. 7.13 skal jeg ikke spille. Det er ikke underligt til mig. Jeg har ikke engang min mikrofon med, så det, men Martin, hvad fanden lavede du lige der? Jeg har lige lavet min første eagle på hul 3. Så jeg er klar til pargolf. Oh ja. Yeah. Ah ja, kan I også huske dengang det var forår? Det var det æder med, hvor lang tid siden var. Jeg tror det er cirka to uger. To uger, ja. Men det skulle blive forår igen lidt. Håber vi rigtig meget. Det var dagens vlog. Det er lidt korte sammenklip af nogle små ting, jeg oplevede i dag. Jeg glemte igen at filme, mens jeg stod ude i mosen for inden af 2-3 eller 3-4 stilængder ude i mosen. På et sted, hvor det viser sig, at det går mig cirka hertil. Så jeg er ret imponeret over dem, der tager at hoppe over på de der øer, der er derude. Og satser på, at de kan hente deres disks igen. Og så skulle vi gerne snart håbe, så vi skulle gerne snart opleve, at der ikke bliver hugget flere disks i vores Lorsten Farmcast, fordi vi får en ny. Og mosen er, alt er tødt derude, så man kan ikke komme ud nu og samle alle andre folks lort op. Haha, vi ses i morgen.